Velkommen til anden del. Sådan laver du et highlight. Okay, så vi har lige lavet vores skygge her. Og den har vi stadig i vores ting. Men for lige at vi ikke bliver forvirret, så gør vi den lige i gruppering. Der skriver vi part 1. Og så laver vi vores part 2 nu. Det gør vi så på den her måde. Klikker part 1, og så laver vi en exposure. Og fra exposure, der trækker vi den bare op, så vi kan næsten... At den her del af bolden bliver næsten fuldkommen hvid. Sådan omkring der, ja. Og så klikker vi igen, Ctrl I. Og så kan jeg lige lære jer noget smart. I stedet for at højreklik her og klikke Clipping Mask, så kan man eventuelt bare holde Alt nede, Alt-knappen, og klikke imellem de her to. Så kommer der sådan en pil med en firkant på. Og hvis man klikker der, så gør den præcis det samme, som hvis man klikker Clipping Mask. Men det er bare 10 gange hurtigere, hvis man lige, du ved. Man kan også klikke her, og det er også hurtigt nok, kan man sige. Men der er forskellige steder, du kan klikke. Og det hele gør det samme, pretty much. Okay, så det vi gør nu, er, at vi bare finder vores brush tool frem igen. Og flow på meget lav her. Og så tegner vi bare, vi skal nok gøre den mindre, så tegner vi den bare her. Og så kan I se, så kan man så vælge at lave den rigtig massiv, den her, det her highlight ved at gøre den mindre, og så sådan køre rundt på kanten her, fordi så bliver den rigtig skarp. Bliver highlightet rigtig skarpt, som I kan se. Men ja, det er så man når highlights.